Vi står her på en villavej i Brønshøj. Bag os, der har vi den villa, som Hans Hedtoft boede i fra midten af 1930'erne og til sin død i 1955. Der er som sådan ikke noget specielt ved den her villa. Det er en villa, som hvad kan man sige, 30'erne, enhver håndværksmester, hvad der har gjort det relativt godt med lidt planlægning, ville kunne komme til at eje. Og det er sådan set netop det, der er det lidt specielle i det, at Socialdemokratiets formand og statsminister boede netop her, blandt så mange af sine partikolleger, blandt så mange af det, man med datidens udtryk ville kalde klassefæller. Hans Hedtoft, han var kendt som den her store inspirator, først i DSU og siden i Socialdemokratiet. Han havde sådan nogle tilnavn som Glade Hans og Ildsjælen. Og han, hvis man ser de her gamle film med ham, så kan man også høre hans meget velartikulerede og meget velmodulerede danske sprog. Han var en fremragende taler. Han havde et omskifteligt politisk liv. I den første del, der var han meget succesfuld, og så mødte han utrolig meget modgang, både politisk i form af besættelsen af Danmark, hvor han blev tvunget væk som partiformand, og senere også personer med mange personlige sorger. Han var en meget patentlig mand. Han gik meget op i sit udseende, i at være velplejet. Måske ikke så meget af personlig forfængelighed, men simpelthen fordi han mente, at man som arbejdervægelsens repræsentant skulle spille lige op med dem, der var født med store midler og var født med god stil, så at sige. Til det, der hørte også at fortælle den her historie om, at det her hverdagsdanmark, det havde samme gyldighed. Og det brugte han i billedserier, i retorik osv., sin villa her i Brønshøj til at fortælle.